Jeg hedder Jørgen Brand Lauritsen, og jeg vil gerne fortælle dig om kristendom. Kristendom forstået som en udviklingsvej og terapi. Jeg mener, det er på sin plads at kaste nyt lys over kristendommen i dag. Belys, hvad Jesu lære egentlig er. Min baggrund for de påstande, jeg kommer med her, er, at jeg er kandidat i religionen og Dansk Forhus Universitet. Jeg er psykospirituel terapeut, jeg er forfatter til 4 bøger om kristendom, og jeg er foredragsholder. Så jeg har en solid baggrund for at udtale mig om disse ting. Altså, spørgsmålet er, hvad er Jesu Kristi lære egentlig? Det er det, jeg vil kaste lys på i dette indlæg. Jeg mener, at det vi i dag får at vide i Vesteuropa, i Danmark ikke mindst, langt hen ad vejen, er karikaturagtigt med hensyn til, hvad Jesu lære egentlig er. Og skal vi ligesom kaste dybere lys over kristendommens lære eller Jesu lære, så vil det jo være naturligt at gå tilbage til den gamle kristendom, altså de første århundrede efter Kristus, hvor de mennesker levede, som var tæt på Jesus, og hvor traditionen stadig var levende. For mig at se, ud fra de studier, jeg har gjort, er kristendommen en terapi, en proces og en udviklingsvej, præcis som vi kender det fra hinduisme eller buddhisme. Der er andre nuancer i kristendommen, andre dimensioner, men kristendommen er også et spørgsmål om bevidsthedsudvikling, mennesket, der udvikler sig, og det vil jeg gerne give belæg for i dette lille foredrag. Det vil være oplagt for eksempel at se på en gammel kirkefar. Han hedder Clemens Alexandria. Denne Clemens Alexandria var indviet i oldtidens mysterier, og senere hen blev han kristen. Clemens Alexandria udtaler sig sådan med hensyn til bevidsthedsudvikling og egentlig visdom. Den største indsigt af dem alle er at erkende sig selv. For den, der erkender sig selv, erkender Gud, og den, der erkender Gud, bliver Gud lig. I sådan en visdomsfuld udtalelse af en kristen kirkefar, ser vi jo klart og tydeligt, at kristendommen er en terapi, en proces og en udviklingsvej. Det Clemens pointerer her, det er jo, at vi skal arbejde med selverkendelse, altså gennem meditationen, gennem introspektionen, gennem fordybelse i os selv, skal vi lære os selv at erkende vores højere bevidsthed, erkende Gud, erkende Kristus, og derefter vide, at der vil det overordnede mål for os være at udvikle os, at gå i gang med en spiritualiseringsproces, dybest set en guddommeliggørelse. Hele denne forståelse af kristendommen som terapi og udviklingsvej lever jo stadig i Østkirkens kristendom, i den græsk-ortodokse kristendom for eksempel, hvor hele beskrivelsen af menneskets udvikling omtales som theosis, altså menneskets guddommeliggørelse. Clemens Alexandria har et andet fint begreb, hvor han viser hen til kristendommen som terapi og udviklingsvej, vil sige, at troen, pistis, det græske ord for tro er pistis, at troen er den første fase, og at denne tro, som også manifesterer sig i bøn og meditationen, ad åre går hen og bliver til erkendelse, gnosis. Altså, det er ikke sådan, at vi i al evighed vil blive stående ved en tro på Kristus, en tro på Gud, gennem meditationen, gennem bøn, gennem fordybelse og gennem studier, vil vi med tiden opleve, at troen langsomt forvandler sig til egentlig klarsynet erkendelse af den åndelige verden. Og jeg synes, det er en fremragende beskrivelse, Clemens giver her af menneskets bevidsthedsudvikling, at udgangspunktet frøet, det er troen, men dette frø blomstrer med tiden op gennem overlang meditativ træning til en gnosis, en erkendelse, en klarsynet skuen og klarhørelse med hensyn til den åndelige verden. Så en påstand om, at vi kun kan tro på Gud og den åndelige verden, der er meget almindelig fra teologers side i Danmark i dag, vi kan aldrig komme til at skue
den holder altså ikke vand, hvis man går tilbage til en af de store kirkefædre, som for eksempel Clemens af Alexandria. Troen kan med tiden gå hen og blive til glimtvis skuen, erkendelse af den åndelige verden, og i dybere forstand til et egentligt klarsyn. En gammel kristen beskrivelse af, hvordan at Jesu lære også rummer processen, udviklingsvejen af kristendommen, dybest set er en terapi og en udviklingsvej, er inddelingen i bevidsthedsudviklingen i tre faser. Det var en meget, meget almindelig faseinddeling med hensyn til menneskets bevidsthedsudvikling i de første århundreder, og den lever stadig denne anskuelse, for eksempel i den græske ortodokse kirke. Man taler om, med hensyn til kristen bevidsthedsudvikling, at den første fase er renselse eller modning af psyken. Det græske ord herfor, det er katarsis, renselse af psyken. Det vil så sige, her modner vi vores psyke, her modner vi vores astrallegeme, vi modner vores begær, vores lidenskaber, vores ønsker, vores syn og antipati. Vi kommer i kontakt med vores skyggesider, med vores seksualitet. Vi er kort sagt i gang med at modne os selv. Det er jo alt det, der skal sættes ind i en moderne kontekst i dag. Og det man kan sige, det er det klassiske ord for katarsis, for renselse af psyken i dag er terapi. Vi arbejder med vores skygger, vi arbejder med vores seksualitet, vi arbejder med vores traumer, med vores fobier og med vores potentialer, med forskellige terapier og arbejder på at blive mere og mere selvrealiserede og hele mennesker. Dette begreb kender man også inden for kristendommen og har altid gjort det, og det er betegnelsen altså for modning af psyken eller renselse af psyken, katarsis. Det så ligger i det næste trin på den kristne vej, det er fotismos, oplysning. At når vi har modnet vores psyke, vi kunne også omtale psyken som astrallegemet, når vi har modnet psyken tilstrækkeligt længe, så vil der komme en oplysning. Så vil vi opleve, at vores lotusblomster, vores chakraer i astrallegemet og æterlegemet bliver aktiverede, og vi bliver klarsynede. Altså en oplysning, der betyder, at nu tror vi ikke længere på den åndelige verden alene. Nu skuer vi også den åndelige verden med vores chakras, med vores lotusblomster. Det er det, der i egentlig forstand ligger i det gamle begreb, fotismos oplysning. Og man kan gå endnu videre på den kristne vej end til et klarsyn. Man kan gå til det sidste fase, som omtales som forening med guddommen. Hele tiden under den kristne udviklingsproces, der arbejder vi med at åbne os for Kristus, åbne os for den guddommelige ild, men oplever også, hvordan kraften kommer til os, men mere og mere i den sidste fase, der arbejder vi altså på en substantiel forening med guddommen, en substantiel forening med Kristus. Det er et meget, meget højt og avanceret bevidsthedstrin, men det er det, man arbejder på i den sidste fase af udviklingsprocessen her, som jeg sagde før. Det er jo en grundlæggende dimension hele vejen igennem under kristen meditation og bevidsthedsudvikling, at vi forbinder os med Kristus, men den bliver endnu mere intens, endnu mere substantiel i den sidste fase af bevidsthedsudviklingsvejen, menneskets guddommeliggørelse. Og samtidig arbejder vi med i den sidste fase her, at få en egentlig erkendelse af den åndelige verden. Altså ikke blot kunne skue åndelige væsener, men at kunne erkende, hvilke åndelige væsener, der står foran os. Altså for eksempel kunne erkende de åndelige vejledere, vi har, vide, hvad de vil os, vide, hvem de er, erkende de forskellige engle, de forskellige englehierarkier, så vi kan skelne mellem de forskellige åndelige væsener, vi møder. I denne vise, gamle, kristne beskrivelse af udviklingsvejen, der starter med renselse af psyken, det vi kunne tale så omtale som terapi i dag, der kulminerer i klarsyn, en aktivering af chakraerne, oplysningen er det gamle udtryk for det, og det sidste har sit endelige mål i forening med guddommen, forening med Kristus,
samt en erkendelse af de åndelige væsener, vi møder, der har vi en indsigtsfuld beskrivelse af vejen af processen i bevidsthedsudvikling i en kristen sammenhæng. Og det ville jo alt andet lige være ganske fornuftigt at se tilbage på de gamle beskrivelser af kristendom som udviklingsvej. For eksempel processen, jeg nævnte her, renselse af psyken, oplysning, forening med guddommen og erkendelse af de åndelige væsener. For mig giver det mening at beskrive kristendommen på denne måde, for så er kristendommen terapi, så er det en indvielsesvej og en udviklingsvej, præcis som vi oplever det med buddhisme og hinduisme, med andre betoninger, med andre nuancer, men stadig så er kristendommen ikke blot en statisk religion, og jeg oplever, at det er det, der er problemet i dag, at kristendommen i dag, i 500 år fra Martin Luthers reformation, den kom her til Danmark, at vi der har fokus på, at kristendommen må gennemgå en ny form for reformationen. Der må være fokus på, at mennesket ikke blot er en synder. Altså, vi kan ikke nøjes med denne statiske opfattelse af mennesket, som vi typisk har i en luthersk sammenhæng, altså i en folkekirkesammenhæng, hvor mennesket beskrives som en synder, hvor der ikke er en egentlig forståelse for bevidsthedsudvikling, og hvor mennesket engang i fremtiden frelses ved Guds nåde alene som en synder. Det giver ikke særlig meget mening for mig og for mange moderne mennesker, at vi på den måde alene ved nåden engang i fremtiden ved dommedag frelses som de syndere, vi er. Jeg tror snarere på den beskrivelse, jeg nævner her, hvor mennesket opfattes som en samarbejdspartner med Kristus, den guddommelige ild, den guddommelige kraft, nåden, kunne vi sige, kommer ganske vist til os, den skal vi åbne os for, men vi må også arbejde med vores bevidsthedsudvikling som menneskets helbredelse eller menneskets guddommeliggørelse. Jeg vil hellere bruge det udtryk helbredelse end frelse. Frelse mener jeg også, jeg har nogle forkerte associationer. Så menneskets helbredelse eller egentlige guddommeliggørelse dybest set sker i et samarbejde mellem mennesket, der arbejder med udvikelser og Kristus, samt den guddommelige nåde, der udstråler fra Kristus. Det giver mening i mit sind, og jeg tror mange moderne mennesker har det sådan, at en sådan forståelse af udviklingsvejen i kristendommen giver en helt anden sandhedskraft, en helt anden intuitiv meningsforståelse. Det var kort om det, jeg opfatter for at være Jesu lærer med hensyn til bevidsthedsudviklingen. Der er naturligvis mange andre dimensioner, vi kunne komme ind på, men kristendommen har en vej, har en proces. Det er væsentligt at slå det fast i dag, og jeg har nævnt væsentlige sider af denne proces, af denne vej, med det, jeg har været inde på her. Næste fase, jeg gerne vil ind på, det er kristen meditation og bøn. I den kristne meditation er det sådan, at den vil grundlæggende have et forhold til Gud, mennesket, Jesus Kristus. Man kan ikke arbejde med kristen meditation og bøn, hvis man ikke har et forhold til Gud, mennesket, Jesus Kristus. Og have en forståelse af, at Gud blev menneske i Jesus af Nazaret, at Gud har levet på jord, Gud er opstanden som den opstandende Kristus, og er nu forbundet med os hver en dag ind til verdens fuldendelse, ja, hver en dag ind til vores fuldendelse. Det er en grundlæggende dimension ved det, at kunne arbejde på en seriøs måde med kristen meditation. Vi må have en relation til Gud, mennesket, Jesus Kristus. Det, man skal gøre sig klart, det er, at Jesus Kristus indstiftede en helt ny meditativ vej, man kan sige åbningsvej til den åndelige verden med sit komme, og det fandt sted i pinsen. Det, der sker i pinsen, det er, at vi får nu den guddommelige ild, eller den hellige ånd, det er det samme, at kraften, der udstråler fra Kristus, kommer til os, og kommer til os ovenfra og ned, altså at den typisk, denne guddommelige ild fra Kristus, går ind gennem kronechakraet, går ind gennem det tredje øje, og derefter går ned i systemet hos os.
den gamle vej, den gamle kendte vej, er jo Kundalini-vejen, der starter nedefra og går op efter, altså selve, der starter i rødchakra, der går op efter i systemet. Her oplever vi altså, at den guddommelige kraft kommer ind ovenfra og går ned efter. Det er den nye, og for mig at se, moderne vej, som Kristus indstifter, og den kaldes altså det kristne udtryk her for af nåden. I en luthersk sammenhæng forstår man som regel noget helt andet med nåden, men i en egentlig proces sammenhæng må man sige, nåden er, at vi nu kan åbne os op for Kristuskraften på denne måde, og at når vi åbner os for den guddommelige Kristuskraft, så hjælper Kristus os med at helbrede vores sind, med at blive realiserede mennesker. Det er den dybere forståelse af begrebet nåde. Og det er altså en energikanal, en ny måde at åbne sig for den guddommelige kraft på, som bliver indstiftet ved pinsen, hvor vi hører om, at ildtunger kommer ovenfra fra den åndelige verden og sætter sig som ildtunger over hver enkelt af Jesu disciples hoveder. Det er simpelthen udtrykket for den her nye vej. Det, der sker, når man arbejder med kristen meditation, jeg selv arbejdede med det i over 30 år, det er, at vi skal have en tillid, vi skal have en overgivelse til den åndelige verden og til Kristus. Og når vi har denne tillid og aktualiserer den ved at bruge et mantra. Et mantra, en kort sætning, kan for eksempel være fra Johannes evangeliet. Vi kan tage et af jeg er-ordene fra Johannes evangeliet, som for eksempel, jeg er vejen og sandheden og livet, ingen kommer til faderen uden gennem mig. Eller at henvise til et andet jeg er-ord fra Johannes evangeliet. Jeg er verdens lys, den der følger mig skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. Sådanne mantra, sådanne sætninger kan vi fordybe os i. Vi kan også fordybe os i Fader vor eller Jesusbønden. Det kan være, der er lige så mange muligheder, som der er mennesker. En hver må finde ud af, hvilke bønder, hvilke mantras i en kristen sammenhæng, det giver mening og kraftfylde, og så bruge de meditative sætninger, de bønder, som giver en kraft og styrke, som passer til en system. Men når vi bruger sådanne kristne meditationer, kristne bønder, så åbner vi os op efter i tillid. Og hele vores jeg-bevidsthed, der på den måde åbner sig receptivt over for den åndelige verden, der sender disse meditative ord, fordybelsesord, følelsesord op efter mod den åndelige verden. Det gør altså, at vi åbner os i kronechakra. Vi åbner os mere i kronechakra, og det bliver lavet en tillidsbro til den åndelige verden. Og den tillidsbro, man kan sige, når op til vores vejledende engel, det man kunne kalde for vores genius. Vi har alle en vejledende engel. En engel, der følger os typisk gennem flere liv på jord, og så er den første forbindelse lavet til det, vi kunne kalde for den højere bevidsthed. Og tillidsbroen når længere op, når i egentlig forstand helt op til Kristus og til den hellige ånd eller til den guddommelige ild. Og det, at vi på den måde åbner os op for den åndelige verden gennem disse mantras, gennem denne tillid til den åndelige verden og typisk helt Kristus, det betyder altså, at nu kan kraften flyde fra Kristus, fra den guddommelige ild og ind i vores energisystem. Og så kommer kraften fra det høje, så kommer den guddommelige ild, og typisk, der er individuelle forskel, men typisk vil kraften komme ind gennem kronechakra eller tredje øje, og vi oplever herefter, hvordan at denne kraft stråler ned i vort receptive jeg, altså det jeg, vi virkelig arbejder på, receptivt og åbne sig for den åndelige verden, hvordan healingen kommer ind i jeget, altså en stærk, stærk fred og healing kommer ind, når vi går dybt i meditationen, og fra vores jeg stråler kraften videre ind i vores psyke, og så får vi fred, så får vi ro. En væsentlig dimension ved den kristne meditation, det er Kristus som healeren, Kristus som helbrederen.
Nu kommer freden, nu sænker freden sig over os. Nu oplever vi, hvordan fred stråler ind i vores psyke, og der, hvor det før var smerte, var uro, var tvangstanker, var fobier, var den ene og den anden ubalancerede sindstemning, der kommer der nu fred. Jo mere vi på den måde fordyber os i mantraet, i vores meditation og åbner os for den åndelige verden, for Kristuskraften, desto mere oplever vi, hvordan den helbredende fred stråler ind i vores psyke og giver os fred i ordets egentlige forstand. Kristus er den største healer, den nogensinde har gået på jord, og denne healer kan vi fortsat få kontakt med hver dag, når som helst, gennem kristen meditation og bøn. Det skal man bare gøre sig klart. Jeg kender ingen meditation, og jeg har arbejdet med vidt forskellige meditationer. Det healer så kraftigt som den kristne meditation. Det er en erfaring, enhver kan gøre sig. Samtidig oplever vi også, at Kristus stabiliserer og styrker vores jeg-bevidsthed. Kristus er i den grad med til at gøre os jeg-stærk. Den udstråling, der kommer fra Kristus, er i den grad med til at gøre os jeg-stærke, styrke vores jeg. Så vi samtidig med, at vi bliver mere og mere sensitive, for det bliver vi gennem bevidsthedsudvikling, også får mere og mere konsolideret, styrket vores jeg, så vi kan rumme den følsomhed, vi mere og mere udvikler. Men lad mig slå fast, Kristus viser sig her som healeren. Du kan hver dag heale dig selv, sende fred og kærlighed og ro ind i din psyke, og få inspiration og kraft til at håndtere dit liv. Og det er et enormt potentiale, som blot venter på at blive brugt. Det potentiale kunne man jo i den grad ønske sig også komme ind i psykologien, i psykiatrien. Det er i den grad, man kan sige, en måde at få fred på i sit sind, det at åbne sig for Kristus, som jeg har beskrevet her. Det er ikke noget, man skal tro på, det er en erfaring, man kan gøre sig. Kristus er ikke bare healeren, Kristus er også terapeuten og den, der skaber, eller den, der hjælper os med at skabe bevidsthed, hvor der før var ubevidsthed. Vi ved jo fra dybdepsykologien, jeg har for eksempel arbejdet rigtig meget med Carl Gustav Jung, vi ved fra Jung og Freud, at dybdepsykologien arbejder med at skabe bevidsthed, hvor der før var ubevidsthed. Vi ved, at kun en tiendedel af vores bevidsthed, man kan sige, ligger en tiendedel af vores potentiale, ligger i bevidsthedens sfære, de ni tiendedele ligger i det ubevidste. Og Freud og Jung, de arbejder jo på at skabe bevidsthedslys gennem drømmetydning, fortolke drømmene og på den måde med sit jeg, kaste lys ind i det ubevidste. Det kan man fint gøre, det kan man fint forbinde med kristen meditation, det er arbejde med drømme. Man skal imidlertid være klar over, at den kristne meditation i den grad kaster lys ned i ubevidsthedens mørke. Vi har vores jeg, der kaster lys, og vores jeg-lys bliver forstærket op af Kristus-lyset, der så stråler ind i vores ubevidste. Og med det ubevidste mener jeg såvel vores underbevidsthed som overbevidsthed. Lad os nu prøve at se på underbevidstheden først. Lyset bliver altså gennem denne meditative praksis kastet ind i vores underbevidsthed, og vi begynder mere og mere at skabe bevidsthed, hvor der før var ubevidsthed. Vi begynder under dyb meditation at få indblik i vores fortrængte barndomsoplevelser. Det kan være traumer fra barndomsoplevelsen, forskellige fortrængte sider, som vi får indblik i. Vi får indblik i vores skygger, i vores dobbeltgængere, også typisk sider, de fleste af os mere eller mindre har fortrængt det. Det bliver kastet lys over det. Vi får indblik i vores seksualitet. Vi får også indblik i vores seksuelle skyggesider. Det bliver kastet lys på hele menneskets ubevidste. Vi får kastet lys på vores begær, vores aggressivitet, vores modsatkønnethed, vores persona, altså vores sociale berøringsflade. Alt, hvad der rummes i os i det ubevidste, bliver der kastet lys på. Og det gør vi jo for, at vi skal hele vores psykiske kæde der, hvor den er svag. Det vil mange ord sige,
Vi skal gennem den kraft, vi oplever i meditationen, og gennem vores terapeutiske indsigt, arbejde på at integrere vores skygger, arbejde på at integrere og modne vores seksualitet, arbejde på at bevidstgøre og integrere vores traumer. Alle disse sider bliver det kastet lys på, og det man oplever i en kristen meditativ sammenhæng, det er, at bevidstgørelsen af disse ubevidste sider finder sted i en kærlighedens sfære. Det er altså en grundtone af kærlighed, af varme, når man får disse bevidsthedsindkast i det ubevidste, som er meget befordrende for hele udviklingsprocessen. Jeg har også arbejdet en del med almindelig terapi, og min erfaring er, at det kan være en noget mere barsk affære at bevidstgøre traumer i en almindelig terapi, når man sammenligner med, hvordan det er i en kristen sammenhæng under meditationen, hvor min erfaring er, at det sker på en mere kærlig måde. Det er en form for kærlig sammenhæng, kærlig baggrund, når bevidstgørelsen finder sted her. Og man skal jo så klart, at i sådan en meditativ sammenhæng, der er det jo, når den guddommelige vilje vil det, at vi får indblikket i for eksempel traumer, i skygger, i glemte, fortrængte sider af os selv. Det er ikke noget, vi kan fremprovokere med vores jeg-bevidsthed. Det kommer til os, når den guddommelige vilje vil det, dybest set, når Kristus vil det. Men processen er stor. Kristus som den, der hjælper os med at skabe bevidsthed, hjælper os med vores arbejde med at sætte bevidsthed, hvor der før var ubevidsthed. Det lys, der nu bliver kastet ind, kan gå helt tilbage til de tidligste, allertidligste oplevelser, vi har fra dit liv. Man kan for eksempel genopleve sin barnedåb, man kan gå tilbage og genopleve fødselstraumet, og erindringen kan gå tilbage til præeksistensen, altså det, at vi har levet i den åndelige verden, før vi går ned i inkarnationen. Vi kan komme helt tilbage og blive tidligere liv på jorden. Jeg har selv under kristen meditation oplevet tidligere liv på jorden, og derfor må jeg sige, at jeg er ikke det fjerneste i tvivl om, at reinkarnation og kristendom hænger sammen, i kraft af, at jeg under kristen meditation har oplevet tidligere liv på jorden med en realitetssans, en realitetssans, der er langt mere intens end den, jeg ellers har i den almindelige dagligdags bevidsthedstilstand. Så det er også erfaringer, vi kan gøre os, når Kristus vil det, når vi er parat til det, når vi har modenheden, at vi kan få erfaringer af tidligere jordliv. Og der skal man altså også gøre sig klart, at i kristendommen er det faktisk først i midten af 500-tallet, at læren om menneskets præeksistens, altså det, at vi har levet forud for dette liv, bliver forkastet. Så i de første 500 år blev denne anskuelse altså ikke forkastet. Der kunne man stadig tale om menneskets præeksistens, altså det, at vi har levet forud for dette liv. Derfor skulle kristne dogmatikere i dag, som tit erfarer meget rigidt og meget hårdnakket frem mod reinkarnationslæren forbundet med kristendom, måske tøve en lille smule og være lidt mere flakkende i blikket i kraft af blot den kendsgerning, jeg nævner her, at i de første 500 år blev læren om menneskets præeksistens ikke forkastet. Man finder den for eksempel ved den gamle vise kirkefar Origenes, der jo helt klart gik ind for læren om menneskets præeksistens. Det er sider af vores erindring, sider vi kan bevidstgøre, når vi arbejder med den kristne meditation, jeg har nævnt her. Vi kan også gå ind i den egentlige højere bevidsthed. Menneskets ubevidste er jo består dels af det underbevidste, men også af det overbevidste. Og når vi går ind i den egentlige højere bevidsthed, jamen så kan man tale om, at vi kan komme i kontakt med, i dyb meditation, med vores åndelige vejledere. Det kan være åndelige vejledere, vi har, som hjælper os med vores bevidsthedsudvikling, som giver os inspirationen. Det kan være vores vejledende engel, det latinske ord her for genius, altså det geniale, vi har i os. Den højere bevidsthed er jo ikke integreret i vores dagligdag, men vi kan åbne op for den i glimt rundt tiden i længere perioder under meditativ fordybelse.
Og da kom i kontakt med vores vejledere og med vores vejledende engel. Vi kan også nå helt dertil, at vi kan få skuende møder med guddommen, skuende møder med Kristus. Vi kan gøre os erfaringer af vores selv, altså vores højere jeg, det højere selv, vi har i os. Mærk den kraft, der er her, og der erfarer, at det højere jeg, vi har i os, selvet er af samme natur som Kristus. Vort selv, vort højere jeg, er en gnist sprunget af Kristusilden. Det er dimensioner, vi kan gøre os med hensyn til vores højere bevidsthed. Og hele opgaven er altså, at vi så arbejder med på en moderne, terapeutisk vis. Det er utrolig vigtigt, at kristendommen bliver ført ind i moderne tid. At vi individualiserer kristendommen, så vi hver går vores individuelle vej, og at vores højere bevidsthed bliver forbundet med vores seksualitet, hvor den nu er, bliver forbundet med vores skygger og traumer, og at vi så med vores jeg-bevidsthed arbejder på at modne såvel vores højere bevidsthed, at integrere såvel vores højere bevidsthed som vores skyggesider, vores seksualitet og vores traumer. Det er jo det arbejde, består i, at vi skal gøre vores psykiske kæde så stærk som overhovedet muligt, og ingen kæde er stærkere end dens svageste led. Det er væsentligt at gøre sig klart. Ingen kæde er stærkere end dens svageste led. Og det, der er utrolig vigtigt i dag i en kristen sammenhæng, det er, at kristendommen skal ind i moderne tid. Der er stadig for mange middelalderlige reminiscenser i kristendommen, og der er jo meget godt i middelalderen bevares, men det er utrolig vigtigt, at kristendommen bliver født ind i moderne tid, og ikke mindst, at den askese, den seksual angst og det seksual had, mange moderne mennesker forbinder med kristendom, bliver elimineret, at vi forstår, at vi skal have underlivet med i dag, seksualiteten skal med i dag, og det må vi modne som et kært barn i selvforståelse. Ligesom at kristendommen også skal lyses som en vej, en udviklingsproces, en terapi, og det er det, jeg netop sidder og arbejder med i denne sammenhæng her. Kristendommen er en terapi, en udviklingsvej. Det er dimensioner af det at beskrive kristendommen på en mere fyldestgørende, en mere man kan sige, tidsvarende vis, og det er så sandelig nødvendigt i dag. Så kan man stille sig selv det spørgsmål, for nu at gå videre i beskrivelsen af den kristne vej. Hvem er Kristus egentlig? Jamen, det kunne man tale længere om. Kristus er et højt guddommeligt væsen, Guds søn dybest set, der ved vor tidsregning steg ned i Jesus af Nazaret, og Kristus inkarnerede først i Jesus af Nazaret ved Johannes Døberdåben. På 3 år guddommeligt gjorde guden Kristus, da mennesket Jesus af Nazaret, til sidste rest. Det er selve Kristusprocessen. Det hele forståelsen af, hvad der også var kendt i oldkirken, at Kristus inkarnerer først 6. januar. Det er den dag, vi fejrer til minde om, at Kristus, at Jesus blev døbt af Johannes Døberen i Jordanfloden. Da Jesus er 30 år gammel, stiger guddommen Kristus ned i Jesus. Det sker ved Johannes Døberdåben 6. januar. Og på 3 år guddommeliggør Kristus, da mennesket Jesus af Nazaret til sidste rest. Det er denne guddommeliggørelse af mennesket, som vi gennem mange, mange liv skal efterfølge på individuel, moderne vis. Der er ikke noget, der hedder, vi gør, vi skal. Man må være individualisere visdomsimpulserne, kærlighedsimpulserne, og da gå sin individuelle vej. Det er også en del af moderniteten. Så det mesterstykke, Kristus Jesus gennemgik på 3 år, det må vi altså over mange, mange liv også realisere. Og hele Kristusvejen her er jo, at Kristus forvandler Jesu psyke, eller vi kan sige astrallegeme, til sidste rest, guddommeliggør Jesu psyke, og det manifesterer sig til fulde, da vi hører om, at Kristus kommer vandrende på de oprørte vande, Genesarets sø.
det er, man kan sige, udtrykket for, at nu har Kristus forvandlet Jesu astrallegeme, Jesu psyke, til sidste rest. Det er guddommen, vi gjorde os. Kristus forvandler også Jesu ædelegeme, eller livslegeme, til sidste rest. Hele forklarelsen her er forklarelsen på bjerget, da Kristus, Jesus, lyser op, står i lysende hvidt klæde og taler med Moses og Elias på forklarelsens bjerg. Det er udtrykket for, at Kristus Jesus nu har realiseret forvandlingen af ædelegemet. Ædelegemet for livslegemet er nu også guddommeligt gjort. Og Kristusprocessen går videre end Buddha-processen, går videre end nogen anden religionsstifters proces, for den går helt ind i det fysiske legeme. I Genesaret have umiddelbart før Jesus bliver domfældet af Pontius Pilatus og korsfæstet, og i endegyldig forstand først på Golgata-korset, der forvandler Kristus Jesu fysiske legeme, så endog det fysiske legeme nu er guddommeligt gjort. Det er meget svært at forklare meget kort, men Kristusprocessen går til marv og ben, såvel Jesu psyke som livslegeme, som fysisk legeme, bliver forvandlet til sidste rest. Hvis du vil læse mere grundigt om det store emne, kan du fordybe min bog. Jeg har skrevet en bog, der hedder Kristusvejen. Der kommer jeg ind på denne totale guddommeliggørelse af mennesket. Og det er den proces, det er den udviklingsvej, man kunne kalde den Kristusvejen. Det gamle ord for kristendommen er jo også vejen. Det viser jo også klart hen til, at kristendommen er en udviklingsproces. Det er den vej, vi på individuel særpræget vis går i gang med at realisere over mange, mange liv. Vi går i gang med at kristne os over mange, mange liv. Sådan skal det forstås. Det er selve Kristusprocessen. Det er selve det at kristne sig. Vi har Jesus Kristus som et forbillede og som en kraftkilde, men på vores egen særprægede vis arbejder vi med vores udviklingsproces. Spørgsmålet er så også, hvordan kan man egentlig forstå Kristus? Hvem er Kristus egentlig? Der er det væsentligt at sige, Kristus er ikke en autoritær, en seksuel fjendtlig Gud, som det også tit er blevet til i den kristne tradition. Kristus er dit eget dybeste væsen. Kristus er dit eget selv. Når du mediterer på Kristus, når du forbinder dig med Kristus, så forbinder du dig med din egen inderste guddommelige essens. Kristus er det fuldkommen gjorte menneske. Kristus er gudemennesket. Det ideal, vi henter kraft fra, og vi kan inspirere os, og hvor vi kan hente inspiration fra. Så når du mediterer på Kristus, så ser du på sin vis i et spejl. Du ser det fuldkomne menneske, det menneske, du selv længes efter at blive, og som du gerne vil realisere, og som du arbejder hen imod, bevidst eller ubevidst. Det er den egentlige forståelse af Kristus. Kristus er din egen inderste natur. Du er selv en gnist sprunget af Kristus-sinen, og den gnist har du i din guddommelige essens, i sjælens inderste. Og jo mere du går den her vej, desto mere vil den gnist vokse og blive til en brændende ild, en levende ild. Du er selv i gang med din udviklingsvej. Det er en væsentlig dimension af det. Og vi må forstå, at Kristus guddommeligt gjorde ikke kun Jesus. Kristus initierede, indstiftede med denne proces menneskehedens guddommeliggørelse. Da Jesus Kristus, man kan sige, er blevet guddommeligt gjort til fulde på disse tre år, der stråler Kristus-processen ind i hvert menneske, så at hvert menneske nu har denne Kristus-proces i sig, som Kristus indstiftede i Jesus på tre år. Vi har alle denne vej, som Jesus Kristus gik på de tre år, indskrevet i vores sjæls inderste. Denne Kristus-proces i vores sjæls inderste ligger i vores kronechakra som positiv karma. Det er en del af vores positive karma, og ubevidst så længes vi efter at gå denne vej. Det er man kan sige, en dybere sandhed i kristendommen. Uanset om du er ateist, om du er buddhist,
om du er muslim eller jøde, så har et hvert menneske denne længsel efter at gå Kristusvejen. Nogen har den helt i det ubevidste, andre har den delvis bevidstgjort, og visse har den meget bevidstgjort. Det ligger som en længsel i sjælens inderste. Det er sider af den kristne udviklingsvej, jeg har beskrevet her. Det er utroligt vigtigt, at vi moderniserer kristendommen, og at vi i dag går en moderne udviklingsvej. Jeg har skrevet 4 bøger, der hjælper med at få kristendommen ind i moderne tid. Jeg vil gerne henvise til dem her på det sidste. Jeg har skrevet en bog, det hedder En aften trådte Jesus ind i min stue. Den udkom for nogle måneder siden. Det er en selvbiografisk bog, der beskriver mit eget møde med den opstandne Kristus som 19-årig, og hvordan det brændende møde med Kristus, det er det stærkeste, jeg nogensinde har oplevet i mit liv, den største oplevelse, jeg nogensinde har haft i mit liv, hvordan dette møde startede hele min livsopgave, hele mit livsprojekt, nemlig at bevidstgøre kristendommen mere og mere, og forstå Kristusmysteriet, forstå, hvad det egentlig skete med hensyn til Jesus Kristus for 2.000 år siden, og hvad der stadig sker i dag. Så hele mit arbejde med Kristusmysteriet er skabt af mit møde med den opstandne Kristus, da jeg var 19 år gammel. En anden bog, som jeg også kan henvise til, hvis du ønsker at bruge den moderne vej, det er Meditationens Guddom i Kraft. Der beskriver jeg, hvordan vi på en moderne måde kan arbejde med bevidsthedsudvikling, meditation og bøn i en kristen sammenhæng. Endelig har jeg min grundbog, der hedder Kristusvejen. Der kommer jeg ind på den esoteriske kristendom og beskriver man kan sige, hele grundlaget for denne esoteriske kristendom, som jeg er talsmand for, og som jeg mener, skal meget mere manifestere sig i dag, hvis moderne mennesker skal tage kristendommen til sig. Her finder du beskrevet Kristusvejen, kødets opstandelse, hvordan kristendommen er forbundet med de gentagne jordliv på logisk vis. Her er det ikke under, du skal tro på. Her er det logisk beskrevet og ligger op til, at enhver kan gøre sig de erfaringer selv. Kristendommen er en erfaringsreligion. Endelig har jeg også skrevet Thomas' evangeliet. Det apokryfe Thomas' evangelium blev fundet i 1945. Det var forfulgt af den katolske kirke, der ikke kunne anerkende den kristendom, som kommer frem i Thomas' evangeliet. Thomas' evangeliet er uendelig smukt, og jeg mener, at der skal kastes lys på det. Derfor skrev jeg denne bog. I Thomas' evangeliet finder vi netop kristendommen beskrevet som en udviklingsvej, en terapi. Det bliver netop henvist til den levende Jesus, ikke til den døde Jesus, men til den levende Jesus befriet fra rigide dogmer. Og i Thomas' evangeliet finder vi også hele forståelsen, hele åbningen for de gentagne jordliv. Det er også væsentligt, at vi har respekt i dag for en bog som Thomas' evangeliet. Det sidste jeg vil sige, det er, jeg vil ønske dig god vind med hensyn til din proces, din udviklingsvej. Og husk nu at gå den som en fri, moderne individualist. Husk, du har autoriteten i dig selv.